Det er godt arbejde. Jeg tror, du skal have et word grip på den der. Ja, det er mangler også comp og tagstock og sight, altså det er helt galt. Den er helt smadret af den fire der. Jeg kan bare ikke... Altså den er helt bare, jeg kan jo kun hipfire med den, det er derfor den ikke rammer. Jeg tror, jeg skal fat i en AUG. De kalder mig Dupree. Det var rimelig sygt, det der. Stairs. Stairs til op. Let's go! Ace og snød! Ace? Nej. Ja, men lige...